måned er vi allerede begyndt at tænke på næste sæson. Og alle de sværme, vi har hentet i løbet af sæsonen, de er blevet til småfamilier, og de småfamilier, de skal have nye dronninger. Så derfor venter vi på posten her til morgen. Ej, hvor er det spændende, Lars. Ja. De er fra Jakob og på Ejer Wagnerhøj. Yes. Det er utroligt, at man kan sende dronninger med posten. 12 dronninger. 12 fine røde dronninger. Wow. Så dronningerne er... Der er en dronning nede i hver, og så er der følgebier. Måske kan du lige forklare. Så er det følgebier. Har du din speakerstemme på? De giver hende mad og sørger for, at hun klarer sig. Det skal det altid være, når man sender en dronning. Så i bagenden her, der er der sukker. Ja. Og så er der lukket lige nu, og den skal man huske at pille af, den her lille split, når man sætter den ned i familien. Ja. Det skal vi gøre i morgen. Er de friske alle sammen? Det ser i hvert fald meget, meget livligt ud dernede. Lige se mærket der. Og straks efter, at vi har spist morgenmad, går vi i birummet, tager bidragterne på og går til de 12 småfamilier, vi har stående i hegnet og putter en dronning ned i hvert stade. Og vi får besøg af en af vores rigtig gode venner, Victoria Bassani fra Sverige og hendes mand Håkan. De kommer forbi for at snakke og hygge. Det jeg godt kan lide ved den, det er, at den er så lavteknologisk. Altså, det er bare en honningspand og en gammel si. Simpelthen. Ja, ved det vi. Vi går ind i byen. Okay. Her kommer den fra. Og ligesom os er Victoria helt vild med at smage på honning. Der går ikke lang tid, så finder vi et par af honningerne fra sæsonens høst frem, og vi skal smage og opleve det samme. Men med lite mandel. Lite mandelsmak är det, men det är inte mandelblommor naturligtvis. Det finns inte här. Men lite så. Ja, det var Fantastiskt god. Ja, den er god. Ja, det är Spændende. Ett produktnamn. Det är ju svårt. Victoria er erhvervsbiavler og lever af at sælge honning, og hun har lavet et nyt brand, og selvfølgelig også taget noget af sit honning med. Det er blevet flot, og vi skal selvfølgelig også smage på hendes honning. Också med den här honungssinägen. I juli måned er der ikke så mange massivt blomstrende planter, men der er nogen, som vi altid glæder os til at gense, og her er det den ægte kastanje, som står i haven. Den er så flot i blomst, og bierne er vilde med den. Og i køkkenhaven er der den vilde oregano, humlebiernes yndlingsplante. Okay, Antonie. Du og jeg, vi går i Bigården. Vi skal forberede sidste honninghøst om 2 dage her i Bigården. I dag er det den 25. Ja. 25. i 7. Så sæsonen er ved at afslutte. Hvis vi kigger ved hver sted, har vi stillet noget grej ud. Og det grej, vi har stillet ud, er det, vi skal gøre i dag. Det er, vi har jo arbejdet med dronningeindspærring. Det vil sige, at dronningen sidder og har siddet i et bur og ikke kunne lægge æg i 26 dage. Og i dag skal hun ud. Det bliver en fest. Vi glæder os også til at komme ned lige og kigge til hende. Åben buret, så hun kan komme ud. Forberedelsen af honninghøsten foregår på den måde. Det er tit, at der er noget mere temperament i bierne, når vi høster honningen sidste gang. De keder sig lidt. Der er ikke så mange blomster. Vejret er måske ikke så godt. Så vi sætter det, der hedder en bitømmer i. Og samtidig med, at vi sætter bitømmer i, så fodrer vi også bierne.
Så vi fodrer bierne, før vi tager honning fra. Og det lyder sådan lidt hov. Bliver der blandet sukkerfoder i honningen? Og det gør der ikke, fordi her der har vi et fodermagasin. Du kan måske lige filme. I fodermagasinet er der sådan en sliske her, som bierne kan klatre op ned fra bunden. Ned fra den underste kasse klatrer de op. Og så har vi noget savsmuld her. Der ligger 200 gram. Hvis der er for lidt, så synker bierne ned, når de skal spise det sukkervand, vi putter i. Og hvis der er for meget, så kan de ikke rigtig komme til sukkervandet. Så vi har en god erfaring for 200 gram. Om lidt, så skubber jeg det her til side. Vi fjerner de øverste magasiner. Vi sætter det her fodermagasin over. Kan du se mine fingre? Vi sætter det over her, den underste kasse. Hælder foder i her. Og så lægger vi bitømmeren og pladen her på. Så er der masser af bier oppe i de 3 øverste magasiner. Men de vil gå ned i den underste kasse, hvor dronningen er. Og det vil de gøre ved at gå igennem den her lille ventil. Så de går ind her og kommer ud her. Og så falder de ned oven i savsmulden. Og så kan de gå videre ned. Så det der sker, det er, at bierne får halvdelen af deres vinterfoder, eller måske omkring halvdelen af deres vinterfoder, før vi tager honningen. Og det gør, der er mere ro på, når vi tager honningen, fordi så har de ligesom fået noget foder og føler sig forkælet og slapper af. Og så er der godt nok rigtig mange bier hernede, men bierne kan godt være hernede, fordi dronningen har været spærret inde i 26 dage. Så mængden af bier har været faldende. Og så om 2 dage, så kommer vi og tager de 3 øverste kasser af. De er tomme for bier. Og så står der 1 kasse tilbage. Og så er de klar til vinter, og vi slynger honning. Og så lægger vi et vådt håndklæde over, som får bierne til at slappe af og holde sig nede i kassen. Det fungerer rigtig godt. Det er i hvert fald mindst lige så godt som røg. Og så skal vi lukke dronningen ud. Hun går der og har en gul prik. Det kan være, at vi lige kan få en fin her. Så gør jeg det der. Så vi kan lukke der den her. Sådan der. Hun skal selv gå ud. Det er en meget, meget vigtig ting her. Ja. At hun selv går ud. Sådan der. Og så sætter vi egentlig bare den her ned igen. Så er det en god idé. Så får de det så til 9 kilo foder. Og det er Pine Vært inviteret foder. De 200 gram spåner på, så fidusen er, at dem her bierne kan komme op hernede fra. De går op i savsmulden, og så kan de finde hullerne her og suge foderet op. Foderet ligger her. Og så sætter vi bitømmeren på. Og her der er det så super vigtigt, at kanten passer rundt, at der ikke kan komme vipse ind nogen steder i det system. Så vi skal være sikre på, at hullet ikke er alt for tildækket. Du kan komme til at filme ned. Der kan du se hullet der, ikke også? Kan du se hullet dernede? Så alle de bier, der er heroppe, de vil gå ned igennem det hul i løbet af de næste 2 døgn. Så gør lige det. Vær sikker, at jeg tager den så langt tilbage, som jeg kan. Her. Så bliver der lidt ekstra stort hul her, hvor de så har plads. Sådan. Og så tager jeg den op. Sådan. Konstruktionen her, og det her nede, det er et lukket system, og det her oppe er et lukket system.
De får foder, bierne kravler ned, og så indretter de sig. Dronningen begynder at lave vinterbier i eftermiddag. Så går vi 2 videre, Antonia, Yes. og gør det ved de 9 andre steder, der står her. Den 27. juni står vi igen tidligere op, for vi skal høste honningen, når vi har fået besøg af Payam. Payam kommer fra Nyborg og er helt vild med bier, honning og biavler. Han har ringet og spurgt, om han må være med, og det må han jo selvfølgelig gerne. Nej, så fjerner jeg i den Ja. bakke. Ja. Og så kan de bare gå op. Det er Altså, honning eller hvad? Eller? de er væk. De er væk. Vi er mange i dag, og det er en hyggelig ting at være sammen om honninghøst. Vi tager tavlerne fra staderne og bærer uden for bigården og sætter i en kasse, så er vi sikre på, at vi ikke får bier med ind i birummet. Og så handler det om rigtig at nyde det, fordi at det er sidste honninghøst, og det markerer også, at sæsonen så småt er ved at være over. Inde i vores birum skal der skraldes og slynges og siges, før honningen er klar. Og så skal der naturligvis smages. Ja. Ja, den er ikke. Har I meget frugt i munden? Eller? Bare lige sådan en lille smule. Ja, sådan en antydning af det. Ja. Sådan en antydning af Meget sådan det. fin og blød i det, synes jeg. Når man kan tåle det med håndfælder. Kan jeg nemlig, ja. Hvis man finder ud af, at man ikke var helt med. Altså, den anden artikel, portrætartiklen, den haster ikke så meget. Nej. Og til allersidst på høsten laver vi de sidste tavler til tavlehonning. Det er en flot måde at præsentere honningen på. Og nu står bifamilierne i bigården på en kasse, den kasse, som de skal overvintre på. Også landmanden, som har marken ved siden af, har sin cyklus. Vi har nyt kornet, og i juli måned skal det høstes. Og så er hans sæson for vinterbyg også over.